Hej, som se, det her det er et lille undskyld til dig for, hvad vi nu end har gjort. Og grunden til, at jeg snakker, det er, fordi Ansons mikrofon, det fucker lidt, og ja, altså, ja, den kan ikke få det til at virke. Og så, det her det er sådan en kopi, det her hus, det er et kopi af, hvad Anton har lavet til dig. Men da vi nu ikke kunne lave det på Aber Gamers, da vi bandede, så lavede vi det bare inden for min server. Så altså, du kan jo join den, hvis du har noget at sige. Og ja, du sætter op, så og unbandet og creative og alt. Så ja, du må nemlig gerne bruge kap, hvis du kommer. Så men jeg håber, vi kan fortsætte det gode samarbejde, som vi har. Vi har det rigtig sjovt, når vi optager. Så det var alt, jeg havde at sige herfra. Hej.